Historien om 3D-print på Teknologisk Institut startede i 1988. Vi havde læst om teknologien, som først blev vist på en messe i USA i 1987, og så begyndte vi at læse om, og så siger vi, hov, den teknologi er noget for os vedrørende produktudvikling. Og så havde vi så et videnhjemtagningsprojekt, hvor vi sendte en mand til USA et halvt år og studerede de processer, der var i gang derovre. Kendetegnende for de første type printere, det var væskeprintere. Og det var de første på markedet på det tidspunkt. Det var egentlig en støbeproces, fordi du sender en laserstråle ned i en akrylvæske, og så størknede emnet. Så det var faktisk en støbeproces, der var det specielle ved den her teknologi. Så vidt jeg husker, så det er sådan set ved alle typer opfindelser i dag, det er ofte, at det sker ved en fejl. Lige pludselig der opdager man et eller andet, som slet ikke skulle ske ved det, man lavede. Og sådan startede den her proces egentlig også af det, vi har fået fortalt fra USA. Vi valgte at starte med 3D-print, fordi at det var alle tiders værktøj i produktudviklingen. Du skulle tegne i 3D, og efterfølgende kunne du få emnet fremstillet op på. Og så kunne du stille det på bordet over for dine kollegaer, og så havde du alle tiders beslutningsværktøj. Du kunne se, har vi fået alle detaljer med. Du kunne trække produktionsfolkene ind og sige, hvordan skal det her laves, osv. osv. Et uovertruffent beslutningsgrundlag, og der er det stadigvæk. 3D-print blev i starten brugt som modeller i produktudviklingsfasen. Materialerne var jo ikke ret gode, så hvis du havde et emne, og du tabte på gulvet, så gik det i stykker. Det var altså akryl, som var meget skørt, og hvis du bøjede lidt for meget på det, så gik det også i stykker. Så der var modeller, og så på et tidspunkt så blev materialerne selvfølgelig bedre, og så kunne vi også kalde det prototyper, hvor vi kunne teste forskellige funktioner på emnet. Men det var udelukkende som modeller, altså beslutningsværktøjer til at begynde med. En af de rigtig gode cases, synes vi selv, det var en stor produktudviklingsopgave, vi havde sammen med BAO. BAO skulle udvikle en ny radio, og de besluttede sig for, at den skulle udvikles med 3D-CAD og med 3D-print. Og der blev vi så involveret med 3D-print. Så der lavede vi over 100 modeller til dem i sådan et udviklingsforløb. Og det BAO sagde, det var, at deres udviklingsproces var blevet nedsat fra 3 år til 1 år, fordi de brugte 3D-CAD og så 3D-print. Altså markedet tog vældig godt imod teknologien på den måde, de ville gerne afprøve det. Er der noget for os? Duer det til det, vi skal bruge det til? Men da vi gik ind i teknologien, anede vi jo ikke, om det var et marked, udover vi vidste, det blev et godt værktøj til produktudvikling. Og vi mærkede det på den måde, at det blev afprøvet til mange forskellige områder. Så det blev afprøvet i starten. Alle skulle se, kan vi bruge det, og hvordan kan vi bruge det. Så var der så skulle man leve med, at overfladen ikke var så god. Det var jo trin, vi lavede det i lag, og så også, at tolerancerne var heller ikke så nøjagtige på det tidspunkt der. Så det skulle man leve med. Og det vil så sige, at hvis man kunne få et emne og putte det ind i et produkt og se, om det virkede, så gjorde det ikke noget, om overfladen ikke var så god, hvis det ikke var synligt. Den største landvinding, det var reducering af udviklingstiden i produktudviklingsfasen. En anden ting, som også var med til at reducere udviklingstiden, det var sådan set, at vi kunne bruge de her modeller til at sende dem op til støberierne. Så de kunne bruge modellerne i deres traditionelle støbemetoder, og det vil så sige, at i stedet for, at det tog 3 eller 4 uger at få et metalemne frem, så kunne vi få et metalemne frem på 1 uge, og det var jo igen med til at reducere udviklingstiden. Så produktudvikling og reducering af udviklingstiden var virkelig noget, der flyttede noget med den her teknologi. Udviklingen inden for 3D-print igennem de seneste 10 år er rigtig meget kendetegnet ved et skift fra prototype til produktionsteknologi. Hvis vi går 10 år tilbage, så var langt størstedelen af det, der blev printet, prototyper, skuemodeller, små plastikdæmser, hvor vi i dag ser et skift til, at meget af det, der bliver printet, er færdige produkter. De største udfordringer med 3D-print i dag er nok noget anderledes, end de var tilbage i 89. I og med at det primært var prototyper tilbage i 89, så var der nogle helt andre krav til printerne og komponenterne, og den måde, man kvalitetssikrede det på, og prisen også. Så det der typisk er nogle af barriererne, hvis man spørger det brede marked i dag, det er kvaliteten, prisen og viden og kompetencer inden for området. Pris og kvalitet, der går udviklingen rigtig, rigtig stærkt, så der er jeg slet ikke i tvivl om, i løbet af meget kort tid, så vil det være konkurrencedygtigt med de traditionelle fremstillingsteknologier. I hvert fald inden for de emner, der giver mening at 3D-print,
Der er jo mange ting, det slet ikke giver mening at 3D-print, så skal man for guds skyld lade være med det og holde sig til traditionel fremstilling. Men for flere og flere emner bliver det økonomisk favorabelt at 3D-print, og kvaliteten er, som den skal være. Viden og kompetencer, vil sige, det er en flaskehals i dag, i og med det er en forholdsvis ny produktionsteknologi. Men der er rigtig mange, der har øjnene op for det, og som er i gang med at opkvalificere sig, og der er rigtig mange gode tilbud på markedet, så man kan få den fornødne viden til at udnytte de nye teknologier her. Den største game changer inden for 3D-print, sådan som jeg har oplevet det, har været introduktionen af metal 3D-print. Det giver nogle helt nye markeder, det giver nogle helt nye muligheder, i særdeleshed inden for industriel produktion med 3D-print. Og udviklingen går rigtig hurtigt inden for metal 3D-print, så det hele tiden bliver billigere og bedre, og der kommer nye standarder på området, og folk forstår at udnytte de muligheder, der er. Så det er i hvert fald en af de teknologier, vi ser virkelig buller derudad. Jeg oplever Teknologisk Instituts erfaring med 3D-print hver eneste dag. Altså, vi bruger den hver eneste dag, når vi snakker med kunder. Vi har 30 år på bagen. Vi har oplevet næsten alt, hvad man kan opleve med 3D-print. Så det kan vi jo hjælpe kunderne med ikke at begå nogle af de samme fejl, som er blevet begået. Hjælpe dem med at få et overblik over det her forholdsvis uoverskuelige marked, fordi der er så mange forskellige teknologier, så mange forskellige anvendelsesområder. Så kan vi ligesom hjælpe med at sortere i det og hjælpe virksomhederne med at spare noget tid og finde ind til, hvor er det 3D-print kan skabe værdi i deres virksomhed. Vi er ikke sådan nogle håbløse fanatikere, der siger, at det her kommer til at revolutionere alt, og vi kan printe alt. Vi har meget pragmatisk forhold til det. Vi siger, kan det her skabe noget værdi? Hvis ja, så skal vi videre med det i en eller anden form, og så må vi finde ud af, hvordan det bliver bedst. Hvis det ikke kan skabe værdi, så lad være med at bruge det. Det næste store skridt for 3D-print, det bliver, at det kommer ud på det brede fremstillingsmarked. Tidligere har det meget været prototyper, og det har været fremstilling af nicheprodukter. Nogle af de store driver har jo været flyindustrien, bilindustrien, medico. Men der ser vi det i dag være godt på vej ud i den bredere industri, ud i procesindustrien. Og det der det virkelig store potentiale ligger også for Danmark, det er, når den kommer ud i den brede industri, det er der danske virksomheder virkelig kan få gavn af teknologien, og det er der den virkelig vil slå igennem i Danmark.